Så er vi i gang igen. Og vi skal lige lave banen op. Hvorfor? Fordi vi skulle tage den anden. Kan vi ikke bare tage en anden? Der er den givet. Vi har stadig samme klasse. Det vil jo ikke fortælle. Vi har klasse. Så lad os begynde. Nej, jeg viser lige her. Min elskede lille klasse. Så begynder vi. Nu begynder vi. En højere op. Det kan godt være. Prøver. Så tag lige. Nej! Nej, nu er jeg nødt til at slække. Nej. Kom nu bare. Undskyld. I så mig ikke. Nej, jeg til. Skal vi bare tage en normal war? Lad os lige... lad os tage alt war. For jeg vil prøve min A12. Og det kommer ikke til. Jeg kommer måske til at skyde lidt med den, det kommer ikke til at dræbe med den. Okay, så skal vi nu skal jeg se. Det er måske dræbe. Ja, det kunne jeg. Hallo, mand. Mega irriterende. Jeg synes, det er mega fedt. Så green en launcher, eller bare. Hvis du kan ramme mig. Au, hvor stod du henne? Overalt. Jeg er overalt. Meget overall. Hallo, kan du ikke tage noget af nogle sniper? Nej. Din lille sniper. Det er jo det samme, som jeg beder dig om ikke at flash. Nu skal du blive. Ej! Var det ellers tæt på dig? Rimelig tæt, faktisk. Det er for tæt. Hvis jeg er smart, så tager jeg lige og sigter det. Du synes, du skal skyde det her? Nej, det er ramt ikke. I killed you! I killed you, Camber, one more time. Only Camber, one more time. Og der er ikke noget. Flash! Det var mig, der spillede død. Skal vi lolle rundt i den her, eller skal det være lolle rundt overalt. Vi er så lolleglade. Eller skal vi lolle rundt i den anden bane? Vi loller rundt overalt. Au! Så vil jeg også lave lol kill på dig. Nå, det er bare synd. Det kommer du ikke til. Jo, jeg vil. Du kommer ikke til. Det vil jeg. Så giver du lige. Quickstopper er der bare. Eller en no-stopper. Eller nej, jeg kunne ikke knife dig. Nu skal Du har egentlig kun fået 2 kills med. 3 kills. Der havde jeg ikke engang sigtet på ham. Vi skal prøve at kigge efter. Jeg havde engang musik på ham. Men skuddet ramte ham. God damage. God damage. Hallo, hvad sker der for dig, Mads? Du følger bare efter mig som en eller anden trold. Du er trold. Au! Det gjorde ondt. Du må ikke drille mig med mine ører. Det ligner os alle. Au, mand. Du er så lollegrim. Var den ikke god? Nej. Var den ikke? Nej. Jeg sagde jo ellers, at vi kunne lolle. Jamen, du er bare ikke god til det. Jo, for jeg er en loller. Det skulle da mere end dig i skoletiden. Ej. Gør jeg det? Nej, jeg har det sjovt. Au! Det er mig, der har det sjovt, for jeg fører totalt over ham. Det er sgu da mig, der har det sjovt. Fordi du taber totalt. Nej. Fint. Lige skovbrætterne, tror jeg. Nej. Tror du det? Ja, det tror jeg. Du er så bange for den. Ej, så tror jeg. Så dør du. Jeg var lige ved at ramme dig, Mads. Er det ikke noget med, at man kan kravle op her?
Jo, hvis du er sej. Ligesom mig. Sådan. Jamen. Haha, jeg fik dig. Og jeg fik ikke dig. Men du fik mig. Men du får mig aldrig. Det ved du. Ikke? Au! Sigter du overhovedet på mig? Ja, quickscope. Min kniv, du har taget min kniv, Mads. Nej, hej. Det er her. Nej, hej. Hvor er den? Den ligger på sin plads. Sig det, Mads. Sig det. Nej, hallo. Du går ud af mig. Det er mega irriterende, det der. Nu går du altså. Du har lige haft kastet din kniv. Det er ikke mig. Hvad, mand? Hvor er Nu du så? stopper du. Du er mega irriterende, når du gør det der. Ja, det skal man se. Au. Hvordan fik du mig? Det skylder. Dan. Du skød mig der. Men må ikke no scope af. Ej, undskyld, Max. Det vidste jeg ikke. Nej, grisedyr Det kommer. tuder jeg ikke. Nej, nu kommer der en gris. Hvad skal vi gøre, folk? Dræb den. Nej, mand. Du dræbte ikke en gris. Jo, Du dig, der er grisen. Schliffenhaffer. Hallo, Mads. Nu ved Ej, jeg, du spræk den. nu ved jeg lige pludselig ikke, hvor du er henne. Og det gør jeg nu. Hey, jeg så fast. Det var ondt. Muhahaha. Det er ligesom Muhammad Gaddafi. Bad dog. Bad dog. You are good dog. Good dog. You suck. Au. Du ser. Hvorfor tager du granaten, Mads? Det er den sjov. For nu leger jeg der bomben. Det var super dårligt. Hallo, kan du ikke bare lige styre dig? Dør nu. Du er så grim, at du dør. Du dør, når jeg ser dig. Men du er så hæslig, At du er så grim. Du dør på min kommando. Au. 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 Den gjorde også ondt. Ej, gjorde det. Ja, jeg tror altså, jeg brækker mit ben. Ej, Au, au, undskyld. au, au, au. Brækker jeg Au, det au, au. Ja, du du ramte mig. Ja, Hallo, jeg har ikke engang set, om jeg har tjekket taget knife. har du ikke. Hvorfor har jeg ikke det? Det er mit vilkår. Din gorilla. Du er så dårlig til at ramme, at du ikke engang kan ramme din egen, sudsko. Den står stille, mand. Nemlig. Du er godt nok god til at provokere folk. Ja, det er derfor, jeg loller rundt. Au. Du er så lollekam. Jeg skal lige have mine ting her. Jeg vil se, hvad det er. Jeg vil se det. Hvor er du? Ja. Du kan stå i giftskæsen, så jeg kan. Det var du. Ej. Og du gør bare ingenting med mig. Få kassen i hovedet. Hvad er det? Få kassen i hovedet. Det er ikke min. Få den anden kasse i hovedet. Nej. Hvad er den anden? Det er begge to runde, jeg ved. Ej, det er Nu dør du! Næsten. Au! Hallo, hvorfor gør du den? Den er sådan. Jeg vil have taget knife. Du får den. Det kan godt være, men det er fordi du kan køle. Nej, det er bare fordi quickscoper dig. Hvornår blev du sidste? Lige nu. 17. århundrede. Nej, kraftedeme, jeg no-scoper dig. Skal jeg lige no-scope ham? Nej. Folken sig til, om han skal lade være med at drille. Jeg driller. Det er jo ikke Ej, nu stopper du. Hallo, mand. Ja, goddag, det er Claus. Fra Og jeg må godt tage bombefly, ikke også? Nej. Jo, Nej. det må jeg gerne.
Nu skal du lolle meget du. Jeg har ramt dig lige boller. Du er bare ikke sjov, mand. Jo, ja. Hvorfor har jeg så sagt, at jeg er så lolle? Du er så lolle, du. Nej. Nå, så er der snart ikke mere tid tilbage. Og jeg lige få dig Vi må bare lige sige no. Vi siger bare lige hej lige om lidt. Skal vi eller skal I lige se, om vi har fået noget nyt? Det tror jeg ikke, I skal. Hej. Nej, de skal lige se, om vi har fået noget nyt. Nej, synes I? Ja. Nej, det skal Jo. Nej, for han har ikke fået noget. Mand. Au. Hallo, mand. Han skubbede mig ned. Jeg vil kigge først. Nej, det har jeg ikke. Nej, Nu bare jeg har ikke ikke noget. det var du. Din pølse. Ja, men jeg sagde jo, det er mig, der er sej. Så. Man. Den var virkelig sjov. I må bedømme, hvem... Ja, jeg skal totalt... Flere, ja. Totalt, mand. Så. Jeg er så cool nu. Ja. Du har ikke fået flere. Hvad laver du? Nu slukker vi videoen. Nej, når jeg lige har tjekket på min... Hvorfor har du hjerter? Fordi jeg synes, I er seje, mand. De er totalt cool. Rafika. Nej, okay. Nu... Nej. Okay, nu slukker vi. Og vi er tilbage ved næste video. Hej.